serven er den vigtigste, det vigtigste slag i tennis, og det betyder, at vi skal lære serven fra bunden, som er meget vigtig. Og den bevægelse, som vi skal lære, er, at det er en underarmsdrej, som er hovedkraften, hovedbevægelsen i en serv. Og det vil sige, at min laser peger til højre, og så har jeg roterer, drejer underarmen, så min laser peger til venstre. Og en af de måder, jeg kan få det ind i kroppen på, det er, at jeg har noget tyggegummi på mine fingre. Og det vil jeg altså lige have. Og igen, min laser starter på højre mod højre, og så får jeg den ind. Og så får jeg det tyggegummi af, og der sidder noget på min arm. Og der er noget på min skulder. Så hele bevægelsen er hovedbevægelsen, er hovedkraften i en serv.